velkommen til Bum og Bjerke. Jeg hedder Mette Bum, og det er Lana Kalinka Bjerke. Det er din hverdagsfeministiske indsprøjtning, som bliver sendt her på kanalen YouTube og også på vores Facebook-side. Dagens første meget besynderlige nyhed er, at danske kvinder får færre og færre børn. I forhold til hvad? Det kan vi ikke rigtig finde ud af, men det gør de bare. Altså det er noget med, at man skal have 2,1 barn, hvordan det så egentlig skal kunne lade sig gøre frem for de 1,76 børn, vi leverer lige nu. Vi har en forklaring, ud over den, der står i medierne, nemlig at det er dårlig sædkvalitet hos mænd, og at kvinder simpelthen får børn langt senere. Vi må jo nok sige, at man kunne så spørge sig selv, why? Hvorfor må man får børn for sent? Men vi har så også en hemmelig kilde fået at vide, at der faktisk er en feministisk loge, der mødes en gang om ugen. Og det er bare fordi, at der er en konspirationsteori på den her, som er rigtig. De mødes en gang om ugen og har besluttet, at det er deres stille måde at strække mod samfundsudviklingen, som bliver mere og mere kvindefjendsk også på økonomien. Ja, en hemmelig loge, som strækker med, at... ja, de får ikke børn. De har besluttet sig for, at først får børn, når de er 42. Og den skal lige være medlem af, eller hvad? Er det ikke lidt ting? Jo, men jeg har jo kun fået et barn, så jeg strækker nu efter det her ene barn. Nå, men jeg har mere end de der 2,1, så kan vi ikke bare dele dem? Jo, vi deler. Men altså, man kan også sige, halløjsa, begges baby, begges barsel, Bjarne Corydon og andre. Begges baby, begges barsel. Altså Bjarne Corydon og den danske regering, vær sød og rid den dag, vi smider en sadel i nakken på jer. Og der er faktisk lige nu noget med den der barsel til mænd. Så se du at få fingeren ud for hylden der. Nå. Så er der jo det er også en nyhed. Kvinder koster samfundet milliarder, altså koster velfærdsstaten milliarder. Det er den rene underskudsforretning med kvinder. Og hvorfor må den? Det hang sammen med den nyhed, vi havde lige før. Nemlig, at kvinder jo tager hele slevet. Altså, dels får vi jo lavere løn, end mænd gør. Vi tager jo også hele barslen. Vi tager alle de der børns sygedage, børns anden og tredje og fjerde og femte sygedag, selvom der ikke er noget, der hedder det, men vi tager det hele. Og så har vi også lavere arbejdstid, fordi vi jo skal passe børnene. Og altså, ifølge den her undersøgelse, så koster kvinder velfærdsstaten 1,6 millioner kroner i løbet af sådan et liv. Hvorimod mænd, de bidrager med 0,6 millioner kroner til velfærdsstaten i løbet af deres liv. Så der er en forskel på. Har de lavet en undersøgelse af, hvem der lukker mest lort ud på nettet? Nej. Og hvad det koster? Men den kunne vi godt tænke os at se. Ja. Der til. Ja. Ja. Der har været rigtig mange nyheder i den her uge, som man kunne behandle feministisk. Der er det der med, om mænd og kvinder debatterer i aviserne, og der har været alt muligt. Altså, ja. Men nogle af dem, de må have lov at stå og rådne op i fred. Vi prøver at linke til de fleste på vores Facebook-side. Ja. Men der er også noget af det, der er så småt, at det ikke er godt for noget. Ja, nå, det vil jeg sige. Men den rigtig triste nyhed er jo, at paven, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder, men der er kun én, så han er trådt tilbage. Paven er død? Nej, han er da ikke død, er han det? Nej, det er det, man siger. Paven er død, kvinder længe leve. Okay, fordi vi har hørt, at der er kræfter i gang for at først skal det måske være en afrikaner, måske ovenikøbet en sort afrikaner. That's never gonna happen. Ja. Undskyld, jeg siger det. Og det er fordi, hvorfor vil man have en afrikaner? For at please de der rigtig mange katolikker i Afrika? Jeg ved det ikke. Men det kommer jo aldrig til at ske. Det ved jeg ikke. Altså, okay. Hvis du lige holder kæft et øjeblik, så kan vi måske komme videre her. Det er jo en seriøs nyhedsudsendelse. Ja. Og vi har faktisk nogle bud. Altså, vi har hørt, at der bliver arbejdet for, at det bliver en kvindelig pave næste gang. Det er så fedt. Og udover Madonna vil være et bud. Altså, der er også noget navneslægtskab, som ikke er helt tosset. Madonna, og så har hun jo lavet den der Like a Surgeon, hvor hun havde noget homoerotisk kørende med en sort mand, Jesus-figur. Altså jeg synes, det ville passe. Det bliver for komplekst til mig, det her. Det bliver, jeg synes, det vil være super fedt med Madonna, men vi har også et andet forslag. Altså udover Hillary Clinton, som jo også er et af vores super forslag til det næste pave, så synes vi faktisk, at hende her, Ritt Bjerregaard,
Hun vil være en god pave. Hun vil være en god pave. Hun har den der coolness, og jeg ved faktisk ikke, om Rit er religiøs. Det tror jeg ikke. Nej, tror jeg ikke. Men jeg synes, det ville være... Men hun kunne godt holde tropperne lidt i ro, og så få rettet sig ud i de pædofile skab der. Ja. Så er det vores bud? Det er vores bud. Okay, Rit til pave. Rit til pave. Som pave. Ja, det var det for denne gang, bortset fra, at vi selvfølgelig skal have en vejrudsigt. En vejrudsigt. Vejrudsigten. Det blæser. Vejrudsigten er som følger. Stormen Henrik er heldigvis stadig koncentreret i et glas vand. Ja, skål. Orkanen Ole derimod raser dagligt hen over medielandskabet og bringer alvorlige ødelæggelser med sig. Den idiot. Ole. Og over hele landet. Det pisser stadigvæk ned på kvinderne. Ja. Det er jo trist, men altså... De der klimaforandringer lige på det her område, de viser sig faktisk at være lidt langsomme. Så. Og her til sidst bringer vi også en melding fra Vejdirektoratet. Der er nemlig stadig trængsel ved håndvasken de fleste steder, og der er meldt også om flere dinosaurer på direktionsgangene. Dinosaurer? Hedder det ikke dinosaurer? Okay. Dinosaurer. Og Vejdirektoratet vurderer, at det vil tage omkring 20 år at få ryddet op i det. Så det vil sige, at for mange feminister vil det betyde, at de skal køre en genvej. En omvej. Eller en genvej. En omvej. For at komme ind i direktionslokalet. Nå ja, okay. Men det var måske ikke så meget, men lidt er også godt. Så det var, hvad vi vil sige tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej.